blå bog er en elitær fedterøvsbog, hvis du spørger ham. Han synes, Bodil Jørgensen er et magisk fænomen, og hun minder om Mikkel Kastler, fordi hun sætter det hele på spil. Han lavede 14 film på 34 år. Han er uddannet maler og også kunstmaler nu. Vokset op i Sydhavnen og i dag sølle 72 år gammel. Han har skrevet teksten til mormors kolonihavehus og var engang en lovende cykelrytter. Er det måske stadigvæk? Han har været med i Midt om natten i Loppe Kosse Gø, Slip hestene løs, og han er instrueret og skrevet blandt andre Min fynske barndom, Villa Paranoia og Frihed på prøve. Og så er han med i Nissebanden. Han er Erik Clausen. Velkommen. Velkommen til, Erik. Ja, tak, og tak for den flotte introduktion, og så tidligt på dagen, det må jeg nok sige. Erik, cykler du stadigvæk? Jeg cykler en hel del, fordi jeg godt kan lide at cykle. Og jeg synes, det er noget, der stimulerer tanken. Når jeg skriver manuskript og går i stå, så i stedet for at gå ned på værtshus og være selvmedledende, så tager jeg min cykel og cykler 50 km. Så kommer der gang i hjernen igen. Kroppen skal med. Hvad cykler du på? En fixit bike, eller hvad har du af cykler? Racercykler, eller hvad? Ja, det er... Jeg har noget, der hedder en Colnago. Det er en italiensk klassiker. Og så har jeg en, der hedder Ritter. Den har jeg fået af Ole Ritter, da jeg fyldte 70. Genialt. Han reklamerer lidt for sig selv, det må man nok. Og nu reklamerer du for ham i vores program, det er jo genialt. Ja. Vi sender jo i dag, Erik, på bagkant af Oscar-uddelingen, som jo altså... Vi lige skal vinde hurtigt. Oscar, der sidder folk jo en hel sal med store, kæmpe drømme om at vinde den her Oscar blandt andet, og drømme om at lave film og blive dygtig til det, og kunne lave det resten af deres liv. Hvad drømte du om at opnå, da du var barn? Jeg drømte om at blive kunstner allerede, da jeg var en 12-13 år. Jeg følte, jeg havde noget, hvor ud over mig selv, jeg gerne ville udtrykke. Men jeg havde jo ikke sådan nogle, det storhedsvanvid endnu, der skal til for ligesom at udtrykke sig. Og samtidig så var der jo puberteten og kønne piger ligesom dig og så videre. Der var mange ting, der skulle udforskes, inden man lavede en socialrealistisk film, ikke? Så jeg brugte nogle år til at være lærer, jeg brugte nogle år til at køre cykelløb, jeg brugte nogle år til at blive kunstmaler, men blev dødtræt af den der højrøve stemning, som var inden for billedkunsten, som jeg synes er fuldstændig urimelig, som næsten kun har befriet sig ved graffitimalerne. Jeg bor på Vesterbro. Vi har det flotteste graffiti tror jeg, i hele landet, hvad jeg har set. Men så drømte jeg også om at lave film, fordi jeg gik meget i biffen. Og tænkte, det kunne sgu være skægt at lave film. Men film dengang, det var ligesom noget fremmed noget. Det var ikke noget, der sådan var almindeligt tilgængeligt. Men så kom der en ny filmlov, og vi havde lavet show og gadecirkus og rockcirkus og ting og sager. Så tænkte jeg, nu vil jeg sgu lave en film. Og så gik jeg ind med et manuskript til Filminstituttet og kom i gang med en film. Og jeg ville lave en spillefilm. Jeg ville ikke sådan lave små. Jeg ville lave en biograffilm med det samme. Og det gjorde jeg så, og det hed Cirkus Casablanca, og den handler om 2 friborgne gutter, der rejste rundt i Danmark, altså var lidt uden for samfundet. Dig, Leif Sylvester. Meget Leif Sylvester. Mine damer og herrer, kom nærmere. Nu skal de se. Her har vi manden, som og så videre, ikke? I bare mave det hele. Jeg kan godt huske det. Ja, okay. Og den gik godt, og den kom til masser af festivaler og modtog forskellige priser, og jeg tog rundt og spillede flink der, ikke? Erik, ja, det er fantastisk. Det er mega sejt. Jeg tænker, var det der var storhedsvanvid? Havde du fået det der? Nej, der er et interessant ting. Det miljø, jeg kommer fra, det gælder det meste af Danmark. De har ikke den der kulturelle selvtillid, som skal til, at man udtrykker sig. Man lader andre udtrykke sig i stedet for. Og det er et fænomen, der har interesseret mig. Jeg er så kommet til en erkendelse af, også apropos det der opstyltede Oscar-fest, hvor alle sammen er klædt ud, og det eneste, de ikke vil spille, det er sig selv. Der er jeg kommet til, at du kan opnå 2 ting som kunstner. Du kan ikke få det hele. Du kan ikke både få elitens beundring og folkets kærlighed. Så må du sgu vælge.
Og de er mange, der vælger folkets kærlighed. Og du sidder og stiger på en af dem herovre for dig lige nu. Erik, vi skal tale om din nye film, Mennesker bliver spist, lige om et øjeblik. Nu gad hun ikke at tale om det. Nu skal vi høre noget musik, Erik. Du kan vel godt lide musik, altså? Jeg kan godt lide musik, ja. Nu skal du lige lytte med. Forholdsvis glad for Nelly Furtado. Ja, jeg synes, jeg kan godt lide den der lidt hængende rytme, når det ligger lidt tilbage. Det der, når det ligger lige fremme på etslaget, så er det ligesom om, de skal skjule den lige i virkeligheden af en lortesang, ikke? Altså, jeg kan godt lide, det er sådan lidt... Det allerbedste kender vi fra reggae, ikke? Når det er Marley derude af No Woman, No Cry, ikke? Genial tekst. Erik Clausen, din film Mennesker bliver spist har premiere på torsdag. Den handler om Herluf, som du selv spiller, der bliver ramt af demens og ikke rigtig vil indse det. Derudover handler filmen selvfølgelig også om hele Herlufs familie, en arbejderfamilie, og dens helt almindelige, vil jeg sige, indbyrdes problemer, ligesom om arbejdsløshed, skilsmisser og teenagerne og manglende sexliv og de her ting. Hvorfor er det vigtigt at lave film om de her mennesker? Det er vigtigt at lave fiktion, fortælle historier om hinanden. Danskerne ser kun sig selv skildret i journalistik, i statistikker, og det er ikke statistik, det er irrationelle ting. Og det er jo ikke statistikker over, jeg følte stor kærlighed i weekenden, jeg gjorde det ene eller andet. Nej, det er statistikker over skilsmisser, arbejdsløshed, alkoholisme. Jeg læste en statistik, at hvis man drak mere end 14 genstande om ugen, var man alkoholiker. Jeg regner ud, at jeg er alkoholiker i 75 år næsten, ikke? Og så videre. Derfor er det, at jeg fremstiller tingene som historie, men ser det fra en anden side af, og stiller nogle spørgsmål. Er de dumme nu altid så dumme? Jeg synes det ikke. Er de kloge nu altid så kloge? Jeg synes det ikke. På den måde kommer der nogle andre vinkler på, hvor du ikke er en klient, du er ikke en kunde, du er ikke et problem, du er en mulighed. Du er et menneske, som bliver hævet ud af anonymiteten. Og det har jeg noget sammen med at gøre. I det øjeblik, du gør en befolkning eller en befolkningsgruppe usynlig, hvad der er sket mange gange i historien, så eksisterer den næsten ikke. Jeg er med til at gøre den almindelige dansker ualmindelig synlig og vise deres følelser, deres talent, deres menneskelighed og deres uformåenhed osv. Signe og jeg var inde og se filmen sidste uge til sådan en såkaldt pressevisning, hvor om dagen man får lov at se filmen, når man er fra pressen. Og den var vildt god, og vi grinede og græd, og mest af alt vil jeg sige, at den var sindssygt pinlig, ikke? Altså, der var flere gange, jeg måtte holde mig for øjnene, fordi at hun dukkede sig altså ned under sædet. Den anden vej, det var overdrevet pinligt, ganske underholdning. Blandt andet på grund af alle de karakterer, du har ligesom fået med i den her film. Bodil Jørgensen spiller din kone. Hun er socialrådgiver, og det her det var faktisk ikke en af de pinlige situationer, men til at starte med filmen, der giver hun en af hendes klienter en ordentlig omgang skæld ud. Og så hen mod slutningen af filmen, så kommer han faktisk tilbage og siger tusind tak, fordi du skældte mig ud. Det var det, der fik ham videre i livet. Er der for lidt skæld ud i vores samfund? Der er noget, der hedder en god gammeldags skideball, hvis du har dummet dig. Ja. Og det er næsten forsvundet sammen med kukuret. Og jeg kunne godt tænke mig, at man en gang imellem sagde tingene lige ud. Ja. Politik er jo blevet næsten udholdeligt at høre på, fordi i stedet for bliver man ironisk og spids og sarkastisk og snakker udenom, og sådan er det. Og vi kører rundt med hinanden under dække af pænhed. Den der pænhed, den der borgerlige pænhed, Danmark er ved at drukne i pænhed. Hvem er du? Kom nu. Og så videre. Vi skal ikke slås med hinanden, men slås med dig selv og dine svagheder og blive synlig. Så, vi har desværre ikke tid til en skideballer herinde. Vi har ikke tid til skideballer herinde, Erik. Nej, men vi vil snart gerne spille John Mogensen. En voldsom diskussion. Jeg vil lige protestere. Det der pinlige, det forstår jeg, at du synes, som er morsomt. Ja.
Så, ja, det er sindssygt morsomt. Nu kan jeg da se på, at du allerede synes, jeg er allerede pinlig. Ja, du er totalt pinlig, ikke, mand? Halvanden time pinlig, Erik Clausen. Ej, det var pisse god film, Erik. Vi skal lige høre, fordi der er nok nogen, der undersøger, hvorfor den her film Mennesker bliver spist. Det gør den på grund af en sang, som Herluf i filmen synger til alle vejfesterne. Jeg synes lige, vi skal høre John Mogensen synge den her. I Polynesian med John Mogensen her. 7 minutter i 8. Som jo er ligesom inspiration går ud fra, ikke? Til titlen til den nye film, der er premiere på torsdag, Mennesker bliver spist, ikke? Ja, det er mere en viser et karaktertræk hos den ene hovedperson. Herluf, mekanikeren, som jeg spiller, han er ikke rigtig fuldt med. Han hænger stadigvæk i den jovialitet og så videre. Men det er også en dobbelttitel, Mennesker bliver spist. For jeg synes, det moderne menneske bliver et op af aftaler, af stress, af at du skal være en hel masse, du alligevel ikke vil være. At, du hænger ned i din mobiltelefon. Hænger i mobiltelefonen, i stedet for at kigge din kæreste ind i øjnene, så sidder du klor ned i telefonen og finder i virkeligheden ikke en skid. Kigger du aldrig i din telefon, Erik? Så lidt som muligt. SMS'er du ikke med nogen? Jeg modtager sms, jeg kan ikke finde ud af at sende dem. Det interesserer mig ikke en skid. Men du ringer vel også nogle gange til nogen? Jeg bruger min telefon til at ringe ud på, og til at modtage som en almindelig telefon. Okay. Erik, nu kaster jeg en terning. Og den slår 6. Ja. Så det vil sige, at du skal gå... Det er godt tal. Ja, så du skal gå 6 beskeder ned i din mobiltelefon inden i... ja, det er så ikke en app, fordi det er en... ja, det er en gammel klaptelefon. Gammel klaptelefon. Ja, men... så du skal gå 6 sms'er tilbage. Ja, men det har jeg nu. Hvem er samtalen der med? Det er fra det er fra en kvinde, ikke en jeg kender. Der står: Kære Clausen, jeg synes du er en høj, flot fyr, og at du ligner Marlon Brando. Jeg synes du er den bedste filminstruktør i Danmark, og skulle modtage en Kurt. Det hedder nu Oscar, så hun ved ikke. Nej. Og så videre. Nej, det er også lidt løgn, ikke det? Det er gas. Der står ikke en skid, for jeg har ingen sms'er. Men det er rigtig nok, du ligner Marlon Brando lidt. Det vil jeg godt give dig. Ja, du er en flink fyr. Får du meget fanbeskeder på andre måder, fanbreve fra kvinder? Nej, det synes jeg ikke rigtigt, jeg gør. Altså, du har jo set filmen, ikke? Jeg er blevet en ældre her, og jeg nyder at blive ældre. Jeg synes, jeg har fået et godt brugt fjes. Jeg kan spille den rolle der. Jeg har tænkt mig at fortsætte med at lave film, og så udnytte det der brugte ansigt, man har, ikke? Jeg ved godt, det er en yngre generation, I kalder sådan nogen så meget for ældrebyrden. Det er for, I er skidesure, I skal betale. Du er ikke nogen byrde. I skal betale. Jeg har tænkt mig at blive 100 år, bare for at irritere. Prøv at høre, Erik, vi er super glade for, at du bliver ved med at lave film. Og vi synes, at folk skal gå ind og se din nyeste på torsdag. Mennesker bliver spist. Tak for besøget.